Halløjsa og velkommen til min Let's Play af Minecraft. Det er en ny serie. Det er en serie, jeg vil lave, hvor jeg spiller Minecraft. Og nu skal der jo være med at snakke sådan. Det her, det er mit seed. Jeg har skrevet DK, og den hedder Let's Play, og det her, det skal nok blive en god Let's Play. Det lover jeg. Hvis I lover at kigge med, så lover jeg at lave en god Let's Play. Og lad os nu for guds skyld håbe, det ikke er en sneverden, fordi jeg hader sneverdener. Lad os nu se. Nu er min framerate nede på 5 billeder i sekundet. Ja, den er ikke god. Nå, ja tak. Ja tak. Og Extreme Hills, det kan ikke blive bedre. DK. Så hvis I vil spille med, hvis I vil lave jeres egen version af min verden, så skal I sgu bare være velkommen. Det skal nok blive godt det her. Det lover jeg. Hvis der er nogle tekniske problemer første afsnit her, så undskylder jeg. Og det skal vi selvfølgelig nok finde ud af hen ad vejen med hvordan vi løser det. Jeg synes godt nok at jeg lyder dum lige nu, når jeg snakker på den her måde, men det går også godt nok. Så lad os se her, om der dropper lige nogle blade her. Sådan der. Så er den i orden. Jeg er meget OCD, ikke perfektionist, ikke det der med at det skal være lige på alle sider, når jeg spiller Minecraft. Nej. Jeg er sådan rigtig OCD, altså ligesom i virkeligheden. Jeg har det sådan, når jeg skal drikke et glas vand, så tager jeg glasset fra hylden, og det vender jo altid med åbningen eller munden, eller hvad det hedder, der hvor man ligesom kan hælde vand i glasset, hvor det er åbent. Det vender jo altid nedad. Så tager jeg det, vender det om, jeg puster ned i glasset en gang, sådan der er, og så hælder jeg vand i, og så tømmer jeg glasset, og så hælder jeg vand i en gang til. Og det gør jeg altid. Altså, jeg drikker ikke vand uden at gøre det på den måde. Jeg har aldrig... der var yngre, men så lang tid jeg kan huske tilbage, der har jeg altid gjort det sådan. Og det er fordi, jeg er lidt OCD. Og det er sådan set, hvad OCD faktisk er. Det er ikke bare, at der skal døren være, hvis der er et vindue der, så skal der sgu også være et vindue der. Altså, det er ikke sådan, det hænger sammen. Det er det ikke. Det er... I Minecraft... Ja. Der kan man godt sige, det sådan, det hænger sammen. Men nej. Ikke for mig. Så jeg er rimelig OCD, og jeg gør ting på forskellige måder. Og hvor jeg vil hen med det, det var med de her træer her. Når jeg har hugget et træ, så har jeg det også altid med at samle de der... med at samle dem her op. Og plante træet igen præcis samme sted, som det stod før. Altså... Så kigger vi lige her, hvor stod det henne. Det stod her. Så planter jeg det igen. Og det gør jeg også bare. Og det træ der så var plantet, altså det er sgu ikke nogen grund til. Det gjorde jeg bare. Okay, så lad os komme i gang med at udforske verden. Min plan med den her Let's Play er at lave en gigantisk verden. Muligvis lave en server, hvis folk kan lide. Hvis folk kan lide min Let's Play, så vil jeg gerne lave en server. Jeg ved hvordan man laver en server. Og til at starte med, hvis jeg ikke får nogen donation... ja. Så tager jeg mit frap lige og cutter videoen op, fordi der var gået 4 GB. Fordi jeg recorder i fuld HD, men hvad sker der? Det er bare for lækkert. Hvad var det, jeg var i gang med at sige? Ja, jeg vil lave en server. Ja. Hvis folk kan lide det her, så laver jeg sgu en server. Og den server, den kommer kun til at køre... Nu siger jeg godt nok meget men det er fordi jeg er nervøs. Jeg er ikke nervøs. Den kommer kun til at køre, når jeg er hjemme, fordi det bliver sådan en hjemmekørt server til at starte med bucket. Helt lortet, det er selvfølgelig. Men indtil jeg ligesom, hvis der er nogen, der vil donere, eller jeg finder ud af et eller andet et tilbud, et eller andet sponsor, hvad fanden vil jeg? Hvis jeg når så langt nogensinde, det er ikke min plan. Min plan, det er fandme bare at have det sjovt med at spille Minecraft. Det er sgu det vigtigste. Og jeg synes, det er sjovere, når man sidder og snakker på en eller anden måde. Synes jeg, det er sjovere, når man snakker. Det gør jeg. Så det tror jeg vil blive ved med. Og så kommer 12 views, altså 12 subscribers. Jeg har ikke engang lavet en YouTube-bruger endnu. Jeg har altid haft en YouTube-bruger, men... Altså, jeg vil gerne have en YouTube-bruger, som jeg ikke bruger personligt. Forstår I, hvad jeg mener? Altså, mine venner i virkeligheden, de kender min YouTube-bruger. Ikke? Altså, de kender den, og når jeg så kommenterer et eller andet, fordi de er subscribet til mig, bare fordi det gør vi med, når vi er hinandens venner, så hen i skolen, Rasmus, jeg hørte dig snakke engelsk i en af dine videoer i går, hold kæft, du lyder dum. Ja, det gider jeg ikke at høre på mere. Så derfor laver jeg en ny YouTube-kanal, og jeg har ingen anelse om, hvad den hedder.
Når det bliver nok til at lave en server, så laver jeg nok også en ny Minecraft-account, fordi at jeg skal have noget, der passer sammen med mit YouTube-brugernavn, fordi lige nu, der hedder jeg Green Panda på Minecraft. Altså stort G, Green, stort P, Anda. Direkte ud, uden mellemrum eller noget som helst. Og det kan jeg selvfølgelig ikke tage med en spurt pickaxe, mand. Jeg skal lige tilbage hernede, når jeg lige har lavet nogle torches og en stone pickaxe, fordi at... wow. Okay, den her grotte, den kommer vi til at udforske helt mere. Det er helt sikkert. Den er god. Den er bare god. Det er god, det er god. Den markerer jeg lige med et shine. Ej, jeg visker ikke. Det finder vi ud af. Jeg skal også lige have fundet et sted at lave en base, jo. Det er vigtigt. Sådan der. Og jeg skal sørge altid for... det var ikke godt der. Sådan der. Sådan. Og sådan. Så kører vi. Så kører bussenske. Sådan der. Så laver vi også lige... på torches. Torches, det skal man sgu altid bruge. Ikke også? Ja, det skal man jo faktisk. Det er meget godt, men så har nogle torches. Og så kan vi lave jack-o'-lanterns. Det bliver godt. Det bliver super duper. Ja. Der er ikke nogen... spiller jeg på peaceful? Nej. Nå, easy. Det skal vi sgu ikke have noget med, mand. I peaceful. Easy. Sådan der. Så kører vi. Så tager vi lige noget jern, du. Så kan vi... Ja. Jeg tænkte på at spille hardcore, men... Ej. Det... Jeg kommer til at rage for meget, når jeg dør. Det er helt sikkert. Så... ledes sådan. Og nogle gange lægger den i. Nu kommer det sikkert lige om... Fuck! Nu skal jeg finde ud af, hvor lang tid jeg har tilbage. Når det bliver nat i hvert fald. Når det bliver nat, så kan jeg gøre det. Men nu er jeg sådan en grot. Det bliver lidt besværligt at vide, hvornår det bliver nat. Jeg tager lige der iron her. Det tager jeg lige. Og der er mere der. Det tager jeg lige. Det tager jeg også lige. Sådan der. Og nej, jeg er ikke OCD til at blive ved med at gentage mig. Så han ser mig ikke. Hvor længe har I spillet Minecraft? Jeg har personligt spillet det siden alfa. Langt siden alfa. Lige efter, Inf-Dev tror jeg nok det hed. Lige efter der begyndte jeg at spille. Så jeg har spillet meget lang tid. Og jeg er stadig ikke særlig god til Minecraft. Jeg ved stort til alting, men altså til rent sådan kreativ byggeting. Hold kæft, jeg er dårlig. Ej, det må jeg sige, det er fandme dårligt. Så nu gjorde den det igen. Det må jeg lige leve med 2 sekunder. Folkens. Sådan der, så kører vi igen. Det kan være, at jeg skruer den ned fra fuld HD til halv HD. Jeg ved ikke, hvad den kommer til at blive, 480 eller hvad fanden. Men det gør jeg måske, fordi det er sgu lidt provokerende det der. Og så kommer det også til at tage pisse lang tid at uploade, hvis jeg skal uploade det i fuld HD. Så skal jeg have lavet lektier i dag, mand. Holy fuck. Problemregning. Ja, jeg går i folkeskole. Jeg er 15 år gammel, så det er godt nok. Men det vil YouTube ikke. Okay, jeg skal nok lade indrømme, jeg er 15, når jeg laver min kanal. Udover så kan jeg ikke blive partner. Så skal jeg have mine forældre. Nu skal jeg slet ikke tænke på at blive partner endnu, så lang tid, eller så langt er jeg slet ikke noget. Jeg vil bare gerne have custom thumbnails. Jeg ser meget Brian from Denmark, og jeg ser meget... jeg ser Mr. Forcing. Jeg ser alle dem der. Det der GXP, altså jeg ser dem alle sammen. Hold kæft, det er sjovt. Ja, jeg synes virkelig, de er gode. Jeg ser selv meget Mindcrack, altså Good Boulderfist, hvad hedder han, BWO, Etho, Vintage Beef, Porsum Pors, Kurt J. Mac, nu gider jeg ikke sidde og nævne dem alle sammen, men der er et par stykker. Dem ser jeg, men jeg kan sgu lide, jeg kan lide de danske YouTuber lige så meget, som jeg kan lide de engelske, amerikanske, whatever. Og mit mål der er ligesom bare, fordi jeg elsker at blive underholdt af dem, så vil jeg også ligesom prøve at se, om jeg kan ligesom få folk til at blive underholdt af mig også, fordi jeg sidder tit, når jeg kommer hjem på skole. Fuck, man, der er ikke blevet uploadet noget. Hvad gør jeg? Okay, så jeg tager det her iron, så går jeg op igen, fordi nu skal jeg altså til at vide, om jeg skal til at cutte episoden, om den er blevet 15 minutter lang. Det er det problem. Når man ikke er sponsor, så kan jeg heller ikke bare sidde og sige, okay, nu har jeg filmet lang tid nok, nu smutter jeg sgu dreng. Det kan jeg ikke bare gøre. Det kan jeg ikke. Jeg vil gerne, jeg kan ikke. Det er stadig dag. Okay. Super, vi markerer den her grotte. Jeg skal lige hurtigt lave sådan en her. Det var ikke godt. Kom, tag dig sammen, Rasmus. Det var heller ikke rigtigt.
Jeg tror, jeg vil bygge derhen et sted. Det ser rimelig epic ud. Og så sætter jeg lige sådan en skilt her, hvor der står udforsk. Jeg kan slet ikke stave. Udforsk mig nu. Udforsk mig nu. Hilsen grotten. Hilsen grotte. Det er finere. Super. Jeg skal, sådan. Jeg kan lige så godt lave nogle af tingene i forvejen, inden jeg smutter ud på den farlige affære. Jeg har et enkelt mål. At blive en god YouTuber i Minecraft. Og jeg så også en Brian from Denmark nye videoer, hvor han siger, at hvis man vil starte ud som ny YouTuber, så skal man sgu ikke spille, Minecraft. Men ved I hvad? Mit mål har konstant været at lave Minecraft-videoer, fordi jeg elsker spillet, så jeg vil nok give ham ret i, at hvis man er ny, og man vil have noget popularitet hurtigt, eller sådan noget, så skal man finde en af de der nye seje spil, som der ikke bliver lavet så mange videoer af, og så ligesom være heldig med, at folk de ser det, han er nice om der, og måske lave den på engelsk, hvis man vil være rigtig kendt, men det ved jeg ikke, jeg vil snakke dansk, det er mit modersprog, det er ikke, at jeg ikke kan snakke engelsk, jeg er okay god til engelsk, vil jeg selv sige, nu bliver det nat, så nu skal jeg finde min og nu cutter den igen. Ja, det bliver helt klart ikke fuld HD næste gang, eller også så bliver det ikke fullscreen fuld HD i 1080, whatever, hvad hedder det. Det bliver det helt sikkert ikke. Sådan der. Det kan også godt være, at min lyd cutter ud der. Nå, okay, lad os hurtigt finde et æg. Jeg elsker ikke. Specielt spejlæg, det er bare det bedste. Okay. Jeg tror, vi sætter en midlertidig base op faktisk her omkring Extreme Hills. Det ser bare fedt ud. Derhen kan jeg gøre det. Det ser meget nice ud. Lad os gøre det. Nu er det helt underligt. Jeg har siddet og snakket konstant, og så lige pludselig, så bliver jeg bare stille. Nå, lad os se. Okay, hvor lang tid er det nu en dag? Er den 10 minutter, og den er ved at være slut nu. Så jeg cutter faktisk afsnittet af. Og der er forest derhen. Ja, det er faktisk ikke helt dårligt. Der er en lille flyvende ø. Og der er en til lille flyvende ø. Det er ikke helt dårligt, det her. Måske burde jeg bare gøre det lige her, faktisk. Yep, vi laver en midlertidig base her, dreng. Piger. Whatever. Og jeg laver altid base på samme måde. Det her det er så bare en midlertidig base, men mit mål det er helt klart at lave noget nyt. Altså, noget jeg personligt ikke har set før. Forhåbentlig har I heller ikke set det før, men i hvert fald noget jeg ikke har set før. Bare noget fuldstændig sygt kreativt, jeg bare laver. Det vil jeg gerne. Sådan der. Og så creepers all over the place. Så gør jeg lige sådan her, så der ikke spawner noget lige ovenover os. Så gør jeg sådan her. Og det er så vores midlertidige hus. Og ved du hvad? Så siger jeg lige sådan her. Så gør vi sådan her til thumbnail. Så gør vi sådan her. Det er nok bare det dårligste thumbnail nogensinde. Der. Og så skriver vi let's med stort E. Let's play episode 1 Danish. Sådan der. Og det har så været første afsnit. Jeg håber at man kan læse det her på thumbnail, men jeg takker jer faktisk. Jeg takker jer for at se med. Hvis der er nogen der ser det her, hvis jeg overhovedet får uploadet den. Det er fuld HD, det kommer til at tage evigt, det kommer til at tage 17 dage, mand. Det er 17 timer, jeg ved sgu ikke. Okay, ja. Tusind tak fordi I så med. Hvad er min outro? Let's play episode 1 Danish! Signing out. Nej, det er Brians. Okay, Brians. Ja, farvel.